Vi er på vej ned til Gjerrild Klint for at kigge på fiskevand. Gjerrild Klint ligger på Djursland nord for Grenaa på den djurslandske østkyst. Djursland, der rager ud i Kattegat. Og vi befinder os i det område, der rager længst ud, og det vil sige, det er ret strømrigt og åbent for Kattegat. Og på den måde er det interessant fiskevand, og samtidig er det præget af den rene stenbund med havdybder, der bliver dybe tæt på kysten, som strækker sig helt fra Gjerrild Klint i nord på den nordlige ende af Djursland og helt ned i syd, ned på Gåsehage syd for Ebeltoft. Nu er vi kommet ned til vandet, kysten nord for klinterne, Gjerrild Klint. Og man kan fiske ind mod klinterne, hvis man har lyst. Og man kan også fiske den anden vej, hvor der er en bugt. Normalt er der en vej langs med kysten her op mod Gjerrild Klint, men en efterårsstorm har simpelthen snuppet vejen, så der er spærret af. Men altså, man kan stadigvæk gå, og formentlig bliver den her vej reetableret her i løbet af foråret eller vinteren. Det er den 18. februar 2013. Bunden herude, det er sådan blandet sand og sten med tang. Interessant bund, hvor det også er godt dykkevand. Vi befinder os på Djurslands nordøstkyst, og det vil sige sådan sydvestlige vinde, ligesom der er i dag, sikrer, at man ikke har bølger. Noget af det gode ved at fiske på Djursland, det er, at man kan finde læ overalt, lige meget hvor vinden kommer fra. Hvis den kommer fra vest, jamen så er der læ på hele den interessante 25-30 km lange østkyst. Og hvis vinden kommer fra øst, jamen så kan man tage ned i Molslandet og for eksempel fiske i Knebelvig eller i Følgevig ved Nappedam, hvor der også er klassiske havresteder. Men nu befinder vi os nord for Gjerrild Klint, som er et spændende fiskested. De her sten, der ligger her, er faktisk del af noget kystsikring, som beskytter det hus, der ligger deroppe mod den skæbne, som vejen langs med kysten led her for nogle måneder siden i forbindelse med noget storm og noget gevaldigt højvand. Vejen er spærret, men altså det må forventes, at den bliver åbnet. I gamle dage, der kunne man leje en båd af manden i huset her, der var der rig mulighed for at fange torsk ude, men den tid er forbi nu. Men altså, det drejer sig om havre, det drejer sig om hornfisk, det drejer sig om makrel, som jo heldigvis er blevet hyppigere, mere almindelig her i de seneste år. Østmakrellen, en bestand, der var fisket fuldstændig ned i 70'erne og 60'erne, er kommet op igen og lige pludselig blevet en interessant lystfiskerfisk her på de østjyske kyster. Et sjovt sted. Det bliver relativt hurtigt dybt. Man fisker hele vejen op mod Gjerrild Klint, som vi kan se deroppe, som jeg også om lidt kører op til at lave en lille video fra. Men som sagt, man kan fiske den her vej mod nord, eller man kan fiske den anden vej ned mod klinterne dernede. Nogle af klinterne går helt ud til vandet, sådan at man ikke kan komme forbi i andet end i lavvand, ellers man har været os. Og man skal ikke eksperimentere sig ud i det, når der er dårligt vejr med store bølger, fordi så kan man komme ud af noget træls noget. Men slut her fra kysten nord for Gjerrild Klint. Spændende fiskevand.